Hej, mit navn er Tim Torstensen, og jeg er en dansk forfatter. Og dette er mine tanker og syner om livet. Altid når jeg er ute og går i naturen, i skogen, så tænker jeg altid, når jeg ser verden, at for fanden vil jeg have det barn, altså. Men når jeg i stedet fortsætter at gå i græsset, så går mine tanker åt Bob Marley. Og jeg tænker, hvis han faktisk havde 3 little birds on his doorstep, og i så fald, hvilken art var det? For fanden hvad jeg kan undre iblandt. Som dansk forfatter, så har man mye funderinger, når man går omkring i sin ensomhed. Og det her var 2 af de. Og dette var alt for Tim Torstensen denne gang. Og kom ihåg til næste gang. Lev dit liv, eller ta dit liv.